Godmorgen alle sammen. Velkommen til. Jeppe og jeg, vi er på vej i skole, fordi Jeppe han går også i skole i Ribe. Dog ikke på samme skole helt, men ude på gymnasiet. Så det var rigtig dårlig time you gave der. Men vi er på vej i skole, og det bliver skide hyggeligt lige at se alle de andre hoveder igen. Og så bliver det også ret spændende at se, hvem der starter i år igen, kan man sige. Jeppe er meget begejstret. Moin Jeppe. Så har vi været inde og få taget os nogle studiekort slash skole, eller vi skal ind og have lavet skolebilleder lige om lidt. Og vi er lige gået udenfor, inden at vi skal ind og shine igen. Ja, det er bare fedt. Kan kun til video? Hvad skal vi til nu? Vi skal til fotografering. Fornem. Så jeg har fået fri fra skole, og Katrine var lige så venlig at køre mig hjem. Så det er lækkert. Nu når Jakob ikke kan køre bil, så må vi lige nøjes med Katrine. Han ligger stadigvæk derhjemme og har lidt ondt i halsen, tror jeg. Man kan se det der, jeg bliver... Ja, det er lidt nøjere. Får det se om bagved? Du ringer min telefon. Nej, den er lidt kvart over. Men jeg tænker lige, at vi lige samles. Så jeg er kommet hjem fra skole. Det var første dag. Der skete ikke så meget. Vi havde lige lidt undervisning. Og så var det egentlig også bare hjem igen. Men ja. Jeppe han kommer forbi lige om lidt. Vi skal holde vores første møde angående vores virksomhed sammen med en anden, som skal have lavet noget for os. Meget spændende, meget spændende. Så er Bleppe kommet forbi. Du kalder mig. Hej Bleppe. Hej. Jeg hedder Jeppe. Jeg har lige været nede på posthuset med en pakke. Jeg havde lige en enkelt en, der skulle sendes til sted i dag. Og nu er jeg på vej hjem igen. Jeg tænker lige, mens det stadig er solskin, jeg lige går ud og leger lidt med den her slider, som jeg har lånt af Jeppe. Så det prøver jeg lige. Det er noget, vi skal bruge. Jeg hader virkelig at skulle holde det så hemmeligt. Men det er svært at lade være med at sige det, når man beskæftiger sig meget med det for tiden. Men jeg går lige ud og leger lidt med den her, og så ser vi lige, om der ikke kan blive nogle lækre shots ud af det. Jeg har ikke lige fået købt mig en stander, sådan en hovedting til en tripod til den her endnu. Men det skal jeg lige have købt, men jeg må lige nøjes med at lade den sidde på den her indtil. Så var jeg lige ude og optage det der. Jeg har simpelthen så ondt i hovedet, og har det sådan lidt svimmelt. Jeg er simpelthen bange for, at jeg får en eller anden influenza. Det føles sådan lidt i kroppen. Men jeg tror bare lige, at jeg slapper lidt af. Så håber jeg, det går over. Jeg kan ikke være syg heroppe til skolestart. Det er lidt nederen start, hvis jeg skal til at have fravær allerede nu, inden i året. Så jeg prøver lige at slappe lidt af.
Skulle jeg lige en tur hen til Jakob og se, hvordan han har det, efter han ikke har været i skole i dag. Så det er underligt, når man er vant til at se en anden hver dag. Så jeg smutter lige derhen på cykel, og så får I lige en opdatering på, hvordan han har det. Så er jeg kommet hjem igen efter min lille besøg hen hos Jakob. Ja. Jeg skal i seng nu. Det blev lidt senere end jeg havde regnet med. Fordi at Jakobs kæreste lige prøvede at ringe mit hår ud. Det gik sådan nogenlunde fint, tror jeg. Men jeg redigerer lige vloggen. Og så skal jeg tidligt op i morgen. Så det bliver spændende at se, om jeg kan holde ud og have mange timer i morgen. Men ses i morgen til endnu en dag. Kan I hygge jer, indtil vi ses. Hej hej.